søndag, og klokken den er 10, og vi er lige taget ned til at besøge GeoIs, som ligger nede i Sorø, hvor vi skal prøve at være med til at fremstille noget is. Det er en ny leverandør, vi har fået i Dalgård, og de laver noget meget lækker is, som vi glæder os rigtig meget til. Super. Jamen, jeg glæder mig til at skal smage på det hele. Det gør vi også. Er vi ikke klar? Super klar. Fedt. GeoIs er jo noget, der startede i 1989 af en, der hedder Dario, og han havde sin første italienske pizzeria, og så ville han gerne have noget is til dessert. Og så begynder han så selv at lave hans is. Og det er sådan set på den måde, at GeoIs starter. Og hans hensigt var at bruge de reneste råvarer, det vil sige at selv presse sine appelsiner til appelsinsorbet og bruge rigtig pistache til pistacheis og sådan nogle ting, og ikke farvestoffer og sådan noget. Og senere hen er det så blevet solgt igennem nogle familier, og nu er vi så de nye, der har overtaget af GeoIs. Og jeg har den baggrund som mejerist, så jeg går lidt mere i dybden i forhold til italienerne, men man går stadigvæk efter og kører efter de italienske opskrifter. Så vi har for eksempel lige fået pistache direkte fra vores eget farmer nede fra Sicilien, og det er sådan nogle ting, der vi går efter. Og vi vil gerne hele vejen have fat i vores råvarer, og så have styring hele vejen til det færdige produkt. Så det er sådan set det, vi arbejder mere og mere på, det er at lave vores is mere rigtig, uden farvestoffer, uden aromaer og sådan nogle ting. Det kan ikke udelukkes, der er nogle enkelte stadigvæk, hvor vi har noget aroma i, men jeg bliver ved med at arbejde på at fjerne det, også på grund af, at vi har flere og flere, der har allergi og sådan noget. Og så synes vi selvfølgelig, at det kunne være rigtig sjovt også at lave samarbejde med jer fra Dalgård, hvor I også kan få jeres indflydelse, hvor I kan få lov at sige, at den her is kunne vi godt tænke os at lave, og så er det vores is. Og det er noget, jeg altid har synes kunne være rigtig sjovt her i isbranchen. Har det altid været sådan, der har været nogle få spillere, så de styrer det hele, og så har de lagt dagsordenen. Men jeg kan godt lide at skubbe lidt til isbranchen, og det er det, jeg gør nu. Så det er klart, at det er jo gensidigt. Så det her. Det er meget sjovt. Og den her vil jo så også smitte. Okay. Ja. Og det er fordi, at vi vil... Mette, så er du den allerførste i Danmark til at smage en dansk. Jeg er nødt til at prioritere og sige, så er det de her varianter, jeg kører, og i morgen... Vi har nu været i gang med at producere is i nogle timer, og vi har lavet 2 varianter, som vi glæder os til at præsentere for jer inden for et par uger. Det har været meget lærerigt og sjovt at være med i processen af isfremstilling. Og vi har smagt rigtig, rigtig meget is. Glæder jer til det også bliver jeres tur. Vi ses i Dalgård. Det gør vi.